Man tænker på, I er så unge. I er ikke holdt barndåb, navngivning før. Vi har heller aldrig været til navngivning før. Vi synes, det er helt fantastisk. Det vil rigtig lækker mad. Mange retter, vi ikke har prøvet før. Og det vil rigtig lækkert. Ja. Catalea. Hun er jo født i en tid, som ikke er ligesom vores andres. Jeg vil sige, bedstefar her, farfar, morfar osv. Vi er jo født i en lille andendam. Catalea, hun er født som verdensborger, og der er en helt anden teknologi i dag. Hvis man går lidt op i sådan noget, vi hedder numerologi, hedder det det? Der har man nogle tal, navnetal. Og i hendes navnetal, det er 5. Og det vil sige, at hun er en visionær. Men også lidt rodet. Hvem kan leve uden drømme og visioner? Det er jo ikke nogen, der kan. Det er jo det, der driver os. Og det er også det, der skal drive Catalea. Catalea, det er jo et navn for en orkidé. Ligesom sin overordnede navn for en orkidé, der er 153 underarter. Og det kommer fra Sydamerika. Er det ikke korrekt? Ja. Det der med sådan en orkidé, det er, hvis man passer sådan en orkidé rigtig godt, under de rigtige forhold, så blomstrer den, og så er den jo rigtig smuk. Det vil Catalea jo også gøre med de forældre, og de bedste forældre. Ja. Det ser rigtig lovende ud. Så har jeg lidt på filippinsk med Visaya-dialekt. Og Pinanga kan amin, ikaw ang amin kalipay. Salamat. Prøv at over til. Ja. Så kan det at rejse op. Udbringe leve fra Catalea. Kunne I forstå det? Jo, jeg forstår. Jo, jeg forstår godt. 3 korter er langt fra. Kan sige, at den kan leve? Hurra! Så er det lange. Skål! Det her, jamen, det var en filippinsk besøg, jeg har. Og så skal han til mig, og så ringer jeg til Birdie om ikke selv det rigtigt. Vi forstår det, der siger. Ja. Nej, det er slet. Du ser det rigtigt. Nå, det er godt. Der står, jeg elsker dig. Du er vores familie. Nå, Aske, det kan du ikke. Det kan du ikke. Det var så. Værsgo og tage noget igen. Noget kaffe og lidt af det. Ja. Tak.